hedder Freja. Jeg er 22 år. Jeg bor i Roskilde. Jeg har 2 Facebook-sider. Den ene hedder Freja Company, den anden hedder Freja Sif Foto. Jeg hedder Freja Sif Foto Vito inde på Hestegalleri. Og jeg har et fritidsjob, som jeg går rundt og leger med. Og ellers, laver jeg ikke så meget. Underviser en smule. Simone? Jeg hedder Simone, og jeg bor på Sjælland, men pt. går jeg i skole i Grænsted, hvor jeg tager en 10. klasse efter skole. Jeg hedder Black Dulce Sigal inde på HG, og inde på Facebook har jeg min Dulce Sigal side. Ja. Yes. Og jeg er 17 år gammel. Okay, ja, jeg hedder Sandy, og nu skal jeg tænke mig om her. Ja, jeg har ikke nogen Facebook-side. Jeg har en HG, hvor jeg hedder Sandy JH. Jeg bor i Viborg i Midtjylland, hvor jeg også går i skole i 2G. Og så er jeg 18 år. Jeg hedder Julie, og jeg er 18 år og kommer fra Sønderjylland. Til daglig går jeg i 3G på Vrå Statsskole. Og jeg har jo Facebook-siden Julie og alle de andre rødder, som jeg også hedder inde på Hestegalleri. Jeg hedder Katrine, folk de kalder mig Kat. Jeg har siden den evige indianer, og på Hestegalleri hedder jeg Cat Horse of Nature. Jeg er 15 år gammel, og jeg går til daglig i 9. klasse på Høg Skole, langt ude på landet. Ikke i forhold til Jylland. Så vil vi prøve at svare på en masse spørgsmål, som I har sendt til os, som vi er stadig super glade for. Hvad er jeres holdning til Diverse hjælpemidler? Er det mig igen? Ja. Altså, hjælpemidler. Det går jo an på, hvem der har dem i hånden. Jeg har det sådan, at hjælpemidler kan misbruges i de forkerte hænder, og hjælpemidler kan være hjælpemidler i de rigtige hænder. Og det tror jeg, der er rigtig mange af os, der er enige i, for det har vi snakket om før. Det tror jeg er noget, vi alle sammen er enige i. Altså, så længe man kan bruge dem korrekt, og bruge dem som et hjælpemiddel, og ikke som misbruge dem som tvangsmiddel. Ja. Og det er både piske og sporer og glidetøjler og alting. Alle hjælpemidler, også lanceringsting og alting. Så tager vi helt under et spørgsmål. Ja, man kan sige, at det mest optimale er jo, at man kan uden hjælpemidler, men selvfølgelig der kan være brug for, at man skal guides lidt. Eller der kan også være syge heste, som har brug for, at de skal bruge dem der for at komme ned med hovedet, fordi de har et eller andet eller noget andet. Altså, ja. Er det højst, de har sprunget? Nu er jeg jo, hvad jeg kalder hippierytter. Så, og selvfølgelig er det højeste, jeg har sprunget, det er selvfølgelig uden udstyr overhovedet. Og på en hest, som jeg næsten aldrig har reddet på før. Det er sådan noget standard for mig. Men jeg har højst sprunget 85 cm. Og det er altså utrolig højt for mig. Det er utrolig højt. Så det er jeg ret stolt af. Men jeg ved godt, at der kommer nogle meget højere svar herovre. men nu var det mig først. Så værsgo, Simone. Jeg tror, at det højeste, jeg har sprunget, det må være omkring 1,10 meter. Og det er på min egen hest. Så det er vist det. Jeg er lidt i tvivl, fordi det er lidt som, at underviserne de sætter bare springene op. Men jeg tror også, det er omkring de der 80, 85, 90 eller sådan noget. Så ikke så stort. Ja. Altså, dengang jeg var ponyrytter, altså da jeg sprang rigtig meget stævner på Magic, der er vores rekord til en træning, det var 125. Vi sprang. Og så i onsdags, der sad Axel og jeg rekord, og tog et spring på 120. Så ja, det synes jeg er rimelig højt. Jeg sætter rekorden på 77 cm med min gamle træerpony på 1,15. 11 år gammel, det er jo ret sejt. Jeg har aldrig sprunget. Men det er også en træerpony, så det er faktisk ret højt. Hvordan startede jeres hesteliv? Hvordan hesteliv startede? Jo, jeg havde en veninde, som havde heste. Og hende var jeg rigtig gode veninder med, så jeg tog med hende hjem. Og det blev til, at jeg havde part på hendes hest. Og jeg startede ud med at ride med Riggrim, fordi de havde studeret i Tyskland og lavet forskellige ting der. Og arbejdet efter Ute Lehmanns metode. Så jeg har altid lavet hippieridning, som jeg stadig kalder det. Det er vigtigt. Ja, det må være det. Jeg tror, at mit hesteliv startede med, at som næsten enhver lille piges drøm om gå til ridning. Og det blev så ved indtil den dag af. Så. Ja, mine bedsteforældre, de har selv lidt hobbyavl derhjemme. Så de har ligesom altid haft heste, og det er vokset op med derovre. Og så, da jeg kom i folkeskole, så fik jeg en bedste veninde, som red. Så det tænkte jeg, nu er det chancen for at prøve det. Og så er det bare helt ved.
jeg tror, jeg har... Altså, mit hesteliv, det startede sådan lige siden jeg har kunnet sige hest. Og fik lov til at begynde at gå til ridning. Og startede ude på en rideskole, hvor jeg red elevponyerne og sådan nogle ting. Så ja, og det har bare hængt lidt lige siden. Jeg er født og opvokset med heste. Helt bogstaveligt talt. Da min mor var gravid, så rendte hun rundt på sin lille fjordbåd. Og så da jeg var 0 år, jeg har ikke engang været et år, så blev jeg gerne op på min mors store hest. Men det fik jeg så lov til, og så blev jeg sur. Jeg kom sidde på den der store hest, og så har jeg Totalt snobbet ridetæser. Jeg blev sur, da jeg kom op og sidde på den, og så er det bare hængt ved. Et spørgsmål til Katrine. Hvorfor hedder du den evige indianer? Fordi jeg var meget kreativ. Fordi lige fra da jeg var ikke ret gammel, jeg kan ikke huske hvor gammel, så har jeg altid godt kunne lide indianerting. Og jeg har altid, da jeg købte min første bue, da jeg var lille, og så rendte jeg rundt og skød med det, og min mor synes, jeg var ikke udbygtig. Og så solgte jeg den, det gjorde jeg ikke, jeg smed den ud, og så købte jeg den vand. Så det var udviklet sig derfra, og så var jeg så kreativ, at jeg så skulle finde et navn til min side. Og så gik jeg lige tilbage i tiden, og så tænkte jeg, at jeg skal have den indianer. Fordi at jeg stadig godt interesserede mig rigtig meget for dem. Og indianerne. Så tænkte jeg skal da have den indianer. Så er der et spørgsmål til Freja. Hvilken hest har du i tankerne at købe til sommer? Race, alder og med mindre, tror jeg. Med mere. Jeg er så dårlig til de her fucking forkortelser. Du er gamer. Og ja. Nej, det er fint nok. Det er fint nok. Ja, spørgsmål. Hvilken hest jeg har i tankerne? Jeg har jo både tænkt, at jeg skulle have en shetlander. Og jeg har tænkt, at jeg skulle have en hest på over 61. Og lige nu går jeg i tankerne om, at jeg skal have en hest under ponymål. Altså max ponymål, cirka. Og det er det, jeg går og kigger efter lige nu. Så det, jeg søger efter, det er en hoppe. Og det er en under pony. Og så skal det være en ung hest på mellem 3 til 5 år, og den skal være utilredet. Men det skal siges, det ender sikkert med, at jeg får en hingst på 1,95, som jeg har reddet i 17 år. Men lad os... Ja, det kommer, som det kommer. Freja, hvorfor holdt du op med at ride på Tombola? Tombola. Tombola. Jeg læste altså også noget som Okay, vi kalder ham Tombo. Tombo. Okay, jeg stoppede på Tombo på grund af, at der var en masse udfordringer, både med ejer og alting, men også på grund af, at jeg synes, jeg havde nået det, jeg kunne nå med ham. Og at jeg gerne ville til at tænke mere på at skulle købe hest, og have lidt mere tid til det, og have råd til det, fordi jeg blev ved med at købe udstyr til den der lortehest. Så det blev bare, det måtte stoppe, og så må jeg vente frem til august, hvor jeg køber min egen hest. Som jo er fedt. Ja. Vi blev spurgt, om vi selv synes, vi er modige, om vi har råd til, hvordan man kan blive mere modig, hvis det er. Og ja, jeg vil lade Freja starte, tror jeg. Altså, jeg vil sige, det kan godt være, at jeg ser ud som jeg er modig, at jeg hopper på Julies hest og rider uden udstyr, uden jeg nogensinde har reddet på den før. Og sådan. Men jeg er ved at dø af skræk hver gang. Også især, når jeg skal springe. Tøserne her har set mig prøve at springe på Sofies pony, og jeg stod og rystede en halv time efter. Men mit råd er, at man bare skal springe ud i det. Fordi når jeg så har gjort det, så er det den fedeste følelse. At jeg har siddet på en hest i Kodeo. Ja. Og han faktisk gik rundt og kunne lave slalom, og nogen tror, han laver pjaf på billederne. Men altså, det kan han ikke, tror jeg. Nej, ikke endnu. men spring ud i det. Og lad være med at tænke for meget over konsekvenserne, fordi så stopper du helt med at ride. Det var noget, som vi egentlig alle sammen snakkede meget om i går. Det er, at man skal ikke tænke for meget over det, men så bare gøre det. Altså, selvfølgelig ikke gå på kompromis med sikkerhed og så videre, ikke også? Men altså, ja, vi var nærmest alle sammen oppe på Axel i går i Kodeo eller Reprim eller ingenting nærmest, og det gik skide godt. Altså, så bare springe ud i det og prøve det. Aldrig prøvet det før. Overhovedet ikke. Hvordan fandt vi hinanden? Altså, Dating site. Ja, altså, Bog en ny dating site. Altså, vil I svare, eller? altså hestegalleri, tror jeg kan svare for os alle sammen, var nok der, det ligesom startede. Men i hvert fald Freja og jeg, vi startede en gruppe sammen, hvor vi kom til at skrive rigtig, rigtig meget. Vi havde en gruppe, der hed Ugens Hest Pony. Ja. Og igennem den, der kom vi jo til at skrive rigtig, rigtig meget sammen. Og Fandt en masse fælles interesser. ja, Lige pludselig. og Freja kom så ned og besøgte mig i sommer. Men det startede jo med, at vi så begyndte med at snakke om træf alle sammen. Ja,
Og at Katrine der, hun kom med på grund af, at jeg var ude til billeder af hende. Ja, det er fint. Og Jeg mødte Freja, da hun var ude til billeder af Sofie til et militærcenter, hvor jeg var en lille hjælper. ja. Og jeg var bare påtrængende, og jeg tænkte, fuck, det kunne være fedt at være med. Så Ja, og vi lavede et emne og skrev om, hvem der ville være med til et huggetræf. Og så mødtes vi. Vi var 2 til. Vi var Sofie og Sandra også. Til Og det første Sissel. huggetræf. Og Og Josefine. Sissel. Og Sissel også. Ej. Og Sofie har jeg sagt. Nå. Men Så, Sofie, Sissel og Sandra. Josefine. Og Josefine, var der andre? Det var Nej, ikke. nej, det tror jeg ikke. Men vi var nogle stykker hjemme hos mig, og i min lille bitte lejlighed, og havde det hamrende skægt. Så det skulle vi gentage, det var vi sikre på. Mm. Ja. okay. Hvem vandt i Mario Kart? Og Fortsættelse vi kommer. viser jer et lille klip, og så må I jo selv vurdere, hvem. Jeg tror, den, der skreg højst, vandt. Nej! Jeg dør! Jeg hader den der lortebane! Jeg elsker den bane allerede, bare fordi I råber så meget. Jeg synes, vi har fået et rigtig dejligt spørgsmål. Vi har spurgt om, hvilke af Julies heste kan I bedst lide? Og det glæder jeg mig da til at høre lidt. Altså, jeg tror, at Julie godt ved, hvilken af hest jeg bedst kan lide af Julies. På grund af den sad jeg oppe på i går. Ekko! Ekko! Jeg kan godt lide Ekko. Ja, Axel er bare den sødeste, og han er... Hey, han er min! Han forsvinder nok på søndag. Enten til Roskilde eller til et andet sted i Jylland. Yes. Og Ekko, han er også en sød lille en, men han har det med at bide mig. Min heste gør altså ikke noget. Han æder kommer. Nej, sidste gang jeg var herude, og du sagde, at Mathia gør ikke noget, og jeg skulle tage billeder, så bukkede hun hele vejen ned ad vejen med dig. Hun synes, det var så sjovt. Jeg siger Ekko! Ekko! Fantastisk. Jeg siger Magic. Men alle tre heste er nogle fantastiske heste. Mm. Og velopdragende, når de bliver reddet. Ja. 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 Meget. Eller... Eller trænet med. Ja. Et eller andet. Jeg skal arbejde med heste i fremtiden, og det er så... Ja. Nej, jeg vil gerne arbejde med mit foto. Og det er jo lidt heste alligevel, for jeg tager billeder af heste. Ja, jeg kommer nok til at arbejde med heste, da jeg skal være veterinærsygeplejersk. Så Jeg skal helt sikkert... Jeg ved, at det er det eneste, som egentlig fanger min interesse ordentligt. Så jeg er ved at finde ud af, om jeg skal tage husdyrvidenskab i København, eller om jeg skal have noget Blueberry Hill underviser herhjemme i Jylland i stedet for. Det ved jeg ikke endnu. Jeg har ikke planer om, at jeg vil arbejde med heste, altså som et job som sådan i fremtiden. Jeg vil rigtig gerne være radiograf, men jeg vil helt sikkert stadig have hesten som min hobby. Altså, ja. Jeg vil jo gerne arbejde med heste i fremtiden. Jeg skal jo på Blueberry Hill, når jeg er 20 år gammel. Så basisinstruktør, og så, ja, så skal jeg jo undervise folk og lave alle mulige andre sjove ting. Men det var vist vores spørgsmål ja. for den her gang. Og vi er igen meget glade for, at I stiller så mange spørgsmål. Ja. Og vi har jo desværre været nødt til at tage en del af dem fra. Vi har, Fordi taget at- rigtig mange fra. For det Fordi er, videoen lige nu, den er over 20 minutter. Og vi kan højst ikke ind på 15 minutter. Ja. Så vi kommer til at klippe rimelig meget i det her. Øh, Og så laver vi måske en fail-video bagefter, for vi har rimelig mange failer. Men mange tak, fordi... Så hvis denne video får over 200 likes, så får I en ekstra film med de værste klip. Og jeg både for traffet og for fail-videoen, ikke også? Ja. Ja. Og der er nogle rigtig slemme De er imellem. virkelig slemme. Jeg har ikke lyst til, at I ser dem. Hej!